Jeg hedder Anders Stendervad, og jeg går på Data Science på IT Universitetet her i København. Jeg tror, en af grundene til, at jeg valgte at læse Data Science, er fordi, at jeg op igennem sådan, min gymnasietid og sådan, før det har interesseret mig rigtig meget for teknologi, for hardware og for software. Og så noget af det, der ligesom fik mig til lige præcis at vælge Data Science frem for mange andre IT-uddannelser, var fordi jeg blev ret inspireret af mange af de algoritmer og mange af de use cases, man kan bruge. Lige her på første semester, så er der rigtig mange, hvad kan man sige, grundting, der ligesom skal sættes på plads. Vi har haft rigtig meget matematik og rigtig meget programmering, men det er ligesom meget bare for at få lagt de grundsten, som gør, at man kan fokusere på det, der er endnu mere data science. Vi får god mulighed for ligesom at anvende det på data fra den virkelige verden, og det gør det super motiverende, at det ikke bare er teori, men det er ligesom, man får noget teori, og så siger man, okay, her er et problemstilling, hvor du kan sætte de her to klodser sammen. Og så får man jo lidt lyst til at tage noget af det andet, man også har lært, og sætte det ovenpå. Fordi så begynder jeg ligesom at tegne et billede af, hvordan det kan bruges. Hvis jeg skal give et eksempel på et fedt projekt, som jeg fik lov til at lave her på første semester, så var det et projekt, hvor det var, vi fik en masse Twitter-data. Sådan en 2 millioner users, sådan scrapet ud fra sådan partilederne her i Danmark. Og de Twitter-profiler, det er ligesom deres følgere og deres følgeres følgere, gjorde ligesom, at man med, hvad kan man sige, at bruge noget matematik som eigenvector values, ligesom kunne generere sådan en prioriteret liste over, hvem som måske var de vigtige i det her netværk. Ikke bare sådan af politikerne, men også bare, altså, hvad for nogle andre Twitter-profiler var vigtige. Og det synes jeg var super interessant, for det var også en opgave, hvor det handlede om, altså, hvordan skulle man behandle den her data for at kunne få noget ordentligt ud af den. Jeg synes, det sociale liv her på IT-universitetet er super inspirerende. Der er mange foreninger, studieorganisationer, som man kan blive en del af, og jeg er for eksempelvis en del af Analog, hvor jeg har følt mig rigtig velkommen.